de to købemotiver, det funktionelle købemotiv og det sociale købemotiv. I filmen ser vi det sociale købemotiv, da forbrugeren vælger mærke primært med følelserne og under påvirkning fra andre. Man kan også sige, at personen er bandwagon, fordi han vælger at købe ligesom andre. Og det peger også lidt hen imod egobehovet, og det drejer sig om, at mennesker har brug for respekt og anerkendelse. Der skelnes ofte mellem forskellige købstyper, og i filmen opstår et overvejelseskøb, og det indebærer jo en lang beslutningsproces med overvejelser af flere alternativer, som man også ser i filmen. Yes. Vi har i gruppen valgt at sætte stor pris på blandt andet Maslows behovspyramide og købemotiver i forhold til tryghed og sikkerhedsbehovet, som Anna også nævner, men også selvrealisering. Det ser man i slutningen af filmen, hvor Anna er super glad for, at han har købt de her nye hypede sneaks fra Adidas, som han har gået og ønsket sig og overvejet at købe i virkelig lang tid. På den måde tilfredsstilles der også andre behov, som påskønnelsesbehovet, hvor han blandt andet opnår respekt af andre, men også ligesom får respekt for andre med lige så dyre sneaks og så videre. Så ja,